Hallo YouTube. Mit navn det er Akim, og jeg har Akam med mig. Og jeg har nogle bukser på. Ja, vi spiller Slendertubbies, og jeg er dansker, og han er fransker. Fransker? Ja, yeah, det siger vi. Okay, altså, er du klar? Ja. Du skal være klar med tastaturet. Anton er et dansk navn. Nej, det er sgu da tysk, ligesom mit. Kan du huske det? Der var din mor, hun søgte på. Ja, til Kom så, tryk E. Så begynder vi. E. Så begynder vi. Sådan. Holy shit, man. Hvad fanden var det? Var det ikke et træ, der vælter? Men hvordan? Vi har allerede fundet en, mand! Shit. Man kan finde 10. Ja. Men de er pisse nemme at finde. Banen den er så lille. Hvorfor kan jeg hele tiden høre? Hørte du også det der? Ja. Fucking shit, man! Jeg var helt rød! Hvor er din Teletubbies? Jamen, det er helt ret. De er hvide Teletubbies. Se! Dun. Hvor er det godt, man? Ja, hvis jeg ser en til, så løber jeg ud. Hvor er det gyselig, mand? Så hvis der kommer sådan en gul rød, hvor øjnene de prikker ud og sådan noget. Dun. Du er sådan totalt bange, mand. Jeg er sådan totalt. Dun. Totalt. Vi skal ikke smide jer! Jeg slukker mig ned! Fuck, du er sjov altså, mand. Fuck, mand. Man, hvor er det godt. Ja, YouTube. Nu er det kun mig, der spiller. Holy crap, der var lige noget, der faldt ned der. Nej, det var min storebror hjemme. Jeg tror, han var til eksamen. Okay, nu lægger det seriøst. Okay, Anton, bare rolig. Så. Ja, han er under bordet og holder i mit ben. Eller, holder. Jeg kan altså ikke finde ham der Slendertubbies. Tror du, han er bange for mig? Okay, lige nu kan jeg ikke styre noget, Anton. Sådan, så styrte jeg. Min mand gik ud i vandet. Jeg kunne ikke styre noget. Det der hovedet der. Ja. Det er klistret, og så er det medicinisk. Nå. Fuck, det var godt, man. Du fik sådan et totalt enormt stort chok. Min intro skulle være, hvordan man dræber Slendertubbies. Holy crap. Fuck, man. Det var bare et træ, der væltede ned 2 gange. Hvordan kan det lige fælde ned 2 gange? Altså rejser det sig op og vælter igen? Ja! What the fuck? Okay. Jeg tror godt, YouTube kan høre mig hernede. YouTube, hvis I kan høre ham, så skriv noget. Vi kan sgu bare tjekke videoen. Hvorfor fuck? Jeg kan bare høre gyslige lyde, men han er her ikke. Er der mere end en? Nogle gange er der 2, jeg ved ikke. Altså, jeg spiller multiplayer, så der skulle gerne være 2. Men hvor? Men hvad skete der for den røde der? Den røde? Ja, hvorfor stod den der? Det ved jeg ikke. Shit! Jeg fik også et chok! Shit! Kan du huske det der, hvor du løb under bordet? Ja, det var Slendertubbies. Det var den. Jeg ved ikke, hold kæft, når du får et chok, men jeg får også et chok. Hold da kæft, man! Det kommer bare sådan lidt direkte. Jamen, jeg får sgu også et chok. Jamen, så kan du bare gå ud. Ej, det skal ikke gå ud, mand. Fuck, jeg elsker det her, mand. Ej, jeg hader det her, mand. Jeg har kun fundet en af de der college-ting. College? Ja, skåle er det pis. Skal vi skåle, så er det ikke. Jeg tror, der er Teletubbies pis i den.
Eller hvorfor gider den ikke trykke pause? Jeg prøvede at trykke pause, men jeg ikke. Den gider vist ikke. Der skal man bare logge ud af det. Jo, du skynder dig bare at trykke på den der tryk ud knap. Den der. Hvad fanden er det med kurs deroppe i hjørnet? Hvor fanden? Jeg synes lige, jeg så en skål her. Jeg slukker snart lyset. Okay, hvis Slendertabs kommer, så kigger jeg ned i jorden eller på mine fødder. Vil du se mig danse? I have the move! Yeah, I have the... Hvad fanden var det? Ja, jeg har de... Jeg kigger... Så slap det af, mand! Eller jeg kigger bare ned i jorden, og så kunne jeg se, ham der Slendertabs sparede med fødderne, og sådan noget. Fuck, det går gystigt! Er du død? Nej, jeg er i live. Skreg den bare, ja. Ja, Freja, hvorfor dropte den ikke? det ved jeg ikke, men jeg tør ikke spille videre. Det kan jeg godt forstå. Fuck, man, du skal se video efter Anton. Åh, syg, nej! Jeg er ikke skræmt. Kun når man spiller, man bliver skræmt. Okay, jeg tør seriøst ikke spille videre. Og hvad fanden var det, mand? Hallo, kom nu, mand! Hvor er alle de der skålmasker? Okay, videoen den stopper snart. Fordi jeg kan kun filme i 10 minutter. Heldigvis. Tag det ikke personligt YouTube, men jeg vil helst ikke have, at I ser det her. Hvor mand. Jeg kan jo kun finde en af dem! Seriøst, han har næsten ikke skræmt mig. Han har kun skræmt mig 5 gange. Oh my fucking god. Jamen, har den der zombie... Nej, ikke zombie. Slender Teletubby, har den dræbt de andre Teletubbies? Ja, alle dem du finder rundt på vejen. Jeg så engang sådan en Teletubbies der var oppe i et træ, som bare havde fået alt prikket ud og sådan noget. Oh, shit, man! Fuck, der kom sådan en lille Teletubbies, der var i live. Så forsvandt den. Hvordan ser Slender Teletubby ud? Er den ikke helt blid? Kan du ikke huske det der lille hoved, du blev skræmt af, da du gik under bordet? Ja. Det var ham. Nej. Ja, ham der skreg. Okay. Så han er lille? Ja. Det skal man ikke tro. Der er et eller andet, der gør GH. Vi går til. Og jeg har lige slukket for mit lys. Jeg fandt ikke, hvordan naturspillet. Det fatter jeg fandme heller ikke. Det er pissebygget. Og YouTube, prøv selv at spille det, okay? Jeg synes det, jeg skriver, jeg giver link til det. Men man skal installere et eller andet, det tager 3 sekunder, så er det færdigt. Ja, det er meget svært. Ja, du skal bare trykke på en knap. Det vejer ikke engang i særlig meget. Det går bare sådan, du kan spille ekstra spil. Og du kan også lade være, men så du må have et mærke. Ja, nej. Jeg havde det der træ. Hvorfor fuck spiller jeg overhovedet videre? Vi kender en, der hedder Adam. Ja, han er rapper. Han lugter af pizza, men det tror jeg ikke at sige til ham. Ja. Han lugter af pizza. Hvorfor fuck kan jeg ikke Og finde hans ham? far, han ejer en pizza-restaurant. Hvad hedder den? Et eller andet med King. Okay. Den hedder et eller andet med King, okay? Men heller, jeg tror også Bor han ikke over i Hasle? Jo. Og den er han i Hasle, så besøg ham og hilse. Ja, jeg har fundet en til, og hvorfor fuck ligger der en død lige der? Oh shit! Og kæft, okay? Shit. Eller, der er sådan en død Teletubbies, der bare rejste sig op. Og lagde sig ned igen, og hvorfor kan jeg ikke styre noget? Det hele går i læk. Altså, Hvad så der? nej. Shit, eller jeg... Oh, shit! Jeg kigger ned. Jeg har slukket lyset. Så slap der af, mand! Oh, shit! Er du død? Nej. Vil du ikke gerne dø snart? Hey, vent, hvad fanden? Jeg kan få fuld skærm. Vil du ikke lade mig med at spille det der, men jeg Hvad? får chok. Sådan, jeg har fået... Nej, vel. Hvad? Lad være med at spille det der. Okay, YouTube.